Værsgo. Velkommen til 5. klasse. Vi er i gang med et projekt i naturteknik, hvor vi skal have fragtet et æg fra 5 meter og ned, uden at den går i stykker. Og til det så skal vi bygge en eller anden form for transportmiddel. Og det er det, vi er i gang med nu. Hver gruppe har fået nogle forskellige materialer, og vi må kun bruge det, som vi har fået. Her er vi i gang med at lave en boks, som ægget kan være i. Og så vi kan måske lave en faldskærm eller en lille luftballon til den. Jeg er i gang med at lave låget til kassen, som vi skal bruge til at sætte ægget i, og så skal vi prøve at kaste ned, så den ikke går i stykker.